Dab it in there. Why does it not want to blend? Ej, Emily. Jeg føler, at jeg besvimer lige om lidt. Hvor vi har det dårligt. Så i dag har mig og Holly tænkt os at lave en part 2, at da vi sådan lavede en video, hvor vi ligesom bytter stil, hvor vi så lægger makeup og laver vores hår og tøj ligesom på hinanden. Yes. Og vi tænker egentlig bare at gøre præcis ligesom sidste gang. Først er vi ind med Holly, hvor hun så skal lægge min makeup, så gør vi så ind til mig, hvor jeg skal lægge hendes makeup. I feel ridiculous, and my skin is really bad. Stop at the moment. I'm just saying. Ej, det er underligt at gøre på hinanden, især også, når man ikke kan bruge sin anden hånd. Palette from H&M, that I got from my mom. Ja, jeg har også fået en af min mor. Jeg bruger præcis den samme. Så nogle af tingene bruger vi af det samme, men Holly, hun går mere op i sådan, at det skal se sådan natural ud, eller sådan mere sådan normalt, eller hvad man kalder det. Nogle af dine produkter er lidt sådan... Wow. Nej. Okay, what's next? Okay, og det er de samme, som vi brugte sidst, er det ikke? Så jeg starter med at skære den her sky high. Jeg ved ikke engang om... Sky high. Det er godt nok lang tid, siden jeg har mascara på. Jeg er sådan helt stoppet med det. Og så bruger jeg den her. Hvad var det, hvor den hed? Extreme. I love extreme. Og så står der crazy volume. Det føles klamt. Jeg fatter slet ikke din rækkefølge, hvorfor du tager mascara på først. Jeg kan slet ikke forstå det. Og jeg har også fået lavet min bryn, og nu putter du det her på. Like, what is going on? What's next? Oh, the color corrector. Dab it in there. Man kan se, at jeg kun bruger den grøn. Yeah, det er også det, man skal bruge til sådan red spots. Yes. Især sådan her, hvor der er meget. Like, I just woke up today with like 3 giant new pimples. Next, we got Fit Me! Foundation. I don't even know it's a foundation. Er det ikke det? I don't know. Or like a BB cream thing? Det er sådan, jeg tror det er en mix af sådan foundation og BB cream. Nej! Hvad er det, jeg snakker om? Jeg plejer altid at bruge concealer til sådan de røde steder først, og så putter det på. Okay. We're gonna use the e.l.f. 16 hour camo concealer matte finish. Sådan har jeg set ud indtil videre. Shit, hun putter meget på i forhold til mig. Altså sådan, jeg føler, at bliver det ikke mega cakey, når der er så meget på. Why does it not want to blend? That's disgusting. Why is it looking like that? Hvad er det, du har gjort? Jeg har ikke gjort noget. Jeg har bare puttet på, som jeg plejer. Okay, så jeg er endelig med at tage det af, fordi det var sygt mærkeligt. Og så har hun bare lige puttet den her på, så vi gad ikke lige til at putte concealer og alt det der andet på. Så nu går vi videre. And what's next on the menu? Bronzer stick. Red beauty blush. Wow. Cream highlighter. Because we always do the creams first, then we do powders. Cream highlighter. Okay, det næste er, hvad er den der? Jo. Someone the down here. Det der gjorde du også ikke sidste gang, jeg skrev det sikkert på, fordi shit. It looks like a brain. Det ligner seriøst en hjerne. That's a low blush! Revolution, and this one. More setting spray. Ej, men jeg har jo lige fået det på. Jeg kan give det med lige det. Okay. Jeg kan virkelig ikke lide det, og du gør det lige i øjnene. Okay, så Holly, hun vil lave et eller andet øjne. Look, det bliver spændende. We take the lightest brown right there. Mit hår, det ser ret f***et ud lige nu, fordi at jeg har haft det sat op med det der pandebånd. Men nu går vi ind til mig, og så skal jeg så lave Hollys makeup. Holly, hun er jo den type, der sover med makeup på, så hun har faktisk stadig mascara og sådan noget, men det er fint nok. Vi kører bare ud fra det, hun allerede lidt har på. Åh, stinks! Ja, det er jo creme. Du skal nok fjerne på din mun. Så bruger jeg den her sådan Way Cosmetics Nude Skin Tint. And then we're gonna blend it out. It's beautiful, me darling. Ej, så godt ud. Det er skide godt. De er mørk. Ja, jeg kan godt lide at gøre dem mørk. Nu skal vi til blush, og jeg plejer at bruge den her for Glossier. Så kan du på sådan noget nose. Du mærker jo meget, ja. Ej, Emily. Det skal nok gå, det bliver blendet ud. Jeg håber, du gør det med en beauty blender. Det gør jeg ikke. Jeg har ondt i maven. I think I'm gonna have my period. Ej, jeg ligner en Rudolf. Rudolf med den ruden tur.
Så den her gang, der tænker jeg, at vi laver et øjenskyggeluk, som jeg er blevet ret vild med for tiden. Og det er med den her, som jeg lige puttede på min lille bjæst. Jeg glæder mig så meget til at se det her look på dig. Så jeg har lige puttet nogle stjerner på, og jeg synes, det er blevet mega flot. Nu skal vi til det sidste, som er læberne, så der bruger jeg den her røde Chanel læbestift, men vi laver ikke rød ligesom sidste gang. Jeg putter bare sådan en lille bitte smule på, og så en læbe på med, og så bliver det ligesom sådan lidt mere en lyserød. Bum, bum. Du rærer jo ikke dit hår, det er f***ing mulet. Jamen det er fordi, jeg godt lide, det er stort. Og hvis jeg rærer det, så bliver det flat. Normalt så rærer man altså nedefra. Au, au, jeg gør det selv, jeg gør det selv. Okay, er det bangsene, der skal væk nu? Yes. Kan du holde det her op? Det er bare helt... Hvordan gør jeg det her? Det er meget svært at gøre på dig. Jeg endte med at få lavet den der knold til Holly. Det blev dog ikke lige så godt, som når jeg sådan har lavet det på mig selv. Jeg synes, det var ret svært, men... Nu går vi ind til Holly, og så skal jeg have noget af hendes tøj på. Jeg har menstruation lige nu. Min mave, den er sådan ved at eksplodere. Hvad skal jeg have på? These pumps. Yours. My favorite t-shirt. Det er den, du har fået af mig. Yours. That's the look. I'm literally dying. Wow, de er store. Det her, det er mit outfit, og nu skal vi så ind til mig, og så skal vi få noget Hollys outfit. Og jeg tænker lidt måske noget overalls, eller et eller andet. Vi går med et par overalls, og så tror jeg, vi prøver at køre den her nedenunder. Okay, jeg skal ned og sidde. Hvad skal jeg ellers have på? Nå ja, det skal jeg jo lige. Jeg føler, jeg besvimer lige lidt. Oh my god. Nå, I'll put that on. Jeg har det dårligt. Okay, men så tager det på, så går jeg lige på toilet. Så tænker jeg selvfølgelig, at hun skal have min ringe på. Og så for nyligt, der fandt jeg den her kat, som jeg fik i barnedåbsgave. Og så har jeg egentlig bare puttet en kæde i, så det er blevet til en halskæde, så den synes jeg også, hun skal have på. Vi har lige haft en lille pause, fordi jeg har menstruation, så jeg har det sygt dårligt, og det har jeg faktisk stadig. Men nu afslutter vi lige den her video ved, at vi skal have det sidste, som er at skifte bukser. Nej, altså jeg kan seriøst ikke tænke eller snakke endnu. Vi skal skifte sko, så hold lige på min cowboy boots, og jeg får hendes om... Sorry. Oh fudge. Jeg tror, jeg skal til at lave støvlerdans. Støvlerdans. Fuck, de store. Det er det endelige resultat. Jeg vil bare sige, at det outfit, du har på, er meget federe. Jamen, det outfit, du har på, er meget federe. Jeg kan faktisk meget godt lide de her sko. De er faktisk nice. Men jeg tænker bare, at vi skal til at afslutte den her video nu. Jeg kan synes, det ikke snakke noget. Jeg kan næsten ikke stå op. Oh my god. Nå, så afslutter jeg. Tusind tak, fordi I har set den med. Jeg håber sindssygt meget, at I har den her video. Hej. Hej.